Ni reen så bliver det regnet, så tror den vær, og evig glad fik våd. Så derfor slog hun banke slag på sneglehuset snille pæk. Og snegle råbte højt, kom ind, vi visker tog og vandet. Han er lidt slag og så det selv, men bare er en nød til at være hjem. Og sad de begge to og lå i Sørens lille sneglebo. Og hvis du ikke gør fejl, bliver vi glad for madam snegl. Nu er det min tur. Nu er det min tur. Nu er det sjovt. Du kan også lave noget sejt, jo. Marie Hønen, evig glad, de tur på kongens ostemad. Og der var ikke ret at gå, for der var sæt oppe oppe. Nå, men har I en god dag, men så må I hellere høre noget mere. Lille Peter Edderkop ravlede op ad muren, så kom Bamse Numse Peter ned. At tage 50 meter måske lige lovlig meget.